Så siger vi goddag og velkommen til en shit it's on Danish. Shit it's på Danish. Nå, Soul River kan i hvert fald ikke stunne overhovedet. Hvad med noget Artesia eller andet? Er det Artesia-tid? Du skal være Artesia. Er det Artesia Basøde? Er det det? Ja, det kunne det faktisk godt være. Jamen, så har vi jo slet ikke noget stunne jo. Det er måske lidt dumt også, når jeg så tænker over det. Hvad med pandaen, så kan jeg blive healet, mens jeg står derinde og slår. Du carrier bare så godt på pandaen, som du så måske op på. Vi spiller sammen med Tilde. Fedt, hvor er det hyggeligt. Han er tank, og han er supporter, og du healer mig. Så skal du fandme heale mig meget. Ravenor. Vi har brug for, at du spiller noget et eller andet. Eller jeg spiller noget andet. Hvad siger du? Hvorfor det? Vi har nogle semi-tanks. Hvis jeg også kører semi-tanks, Friends Hero. Okay. Shit, det bliver... Fair nok. Det er meget, det er Tine, der var fremme. Nomad. Nomad, let's get on. Du har rigtig snart pikket hans, Soul Reaver. Nej. Ej, Slap, han sagde jo noget med, at, Soul Reaver, han kunne blive meget god, hvor han så kunne lige give det der med træet, han kunne op. Det er også 300 skade til alle hver 15 sekund, det er vel også okay. Men, jeg ved ikke. Nej, jeg synes sgu, han er lidt stenere, så vil det må jeg indrømme. Jeg siger bare, at du får annihilation, hvis du er sulten i 100 sekunder rundt om folk. Ja. Alle på det her hold har, hvad hedder det, Kolde? William? Ja. Team Codex? Just point me at them. I have no fear. Er dem som friends vi lige der, fordi så får vi det der Codex. Hvis de lige skriver noget, så vi kan adde dem. Du har bare godt ud i højre side, ja. Nu er det rigtigt, ja. Guys, we all need to be friends, so we can get our Codex in max level, yeah! Wing lock. Patla. If we all friends and we win this one, we get the play with four friends and win with Codex. Yoo! At Alvin. Man, fan Adam and Alvin. So River, please be my friend. Yeah. I got so many friends. Take me closer. Oh, vi skal passe på Legionnaire. Sunder the earth. Så kan jeg lave ballade, så smadrer vi bare. Du har taget din kue, ikke? Jo, han kan ikke lave holdning nu mod mig. Blaster han bare ned bagfra. Ja. Jeg elsker det der skin, det er så fucking sejt. Take me closer. Take me closer. Sunder the earth. Artillery is mid. Åh, lad os håbe, man går Doombringer. Jeg vil gerne have en Doombringer på en gang. Jeg ved, at min her skulle stadig 3 gammer creeps. Artillery? Nej, Artesia? Nej, ingen af det. Take me closer. Skal man se dig på? Just point me at them. Hvad var sur han er? Hvem har vi mere? Og det var også shit, man. Take me closer. I save the unworthy. Sunder the earth. Halv liv. Er du klar til at gå ind i næste gang? Ja. Take me closer. Ja, det er ved 2. Er du klar? Ja. Brug den igen. det var lige de der små der lige lød og lavede den der. Den der lige lød og lavede ballade. Sunder the earth. We got this. Just point me at them. Yeah, thank you guys.
You can watch us at the YouTube channel Uncle Mongrel. Guys, we need some wards for our mid player. What? What? Den her ku her med de her arcane boost, det ser også ikke så galt. Midt, pas på. Sunder det er jo ikke jeg nu. Det er jo godt, hvad han er. Kom så, det var jo han skal nu. Er du der? Er du der? Jamen, så skyld sig, så skyld dit ting på ham, mand. Er der en helt bestemt grund til, at du er nede ved tageren, eller? Så nu er du også på halv liv. En grund til at vandre lidt tager, det var fordi jeg lå min health, eller min mana på, og give mig noget mana. Hvordan er det? Fjenden som ikke kommer, kommer godt. Nå. Skider det ikke. Skal vi løbe os med ham, mand? Ja, til dig. Så lad os snakke hende. Fjenden, så tænker vi tilbage bag igen. Først, jeg er faktisk lidt bange for at gå ud, det var jo. En hand. Skyder mig bare hen, bare hen i tavlen. Just point me at them. Godt gået. Hov, må du ikke løbe os ind om nogen her? Det kan jeg sgu gange med. Kan det sådan? Just point me at them. Altså, vi kan nakke det varer nu. I have no fear. Jeg står bare der lige så stille og roligt og gokker. Sunder the earth. I'm coming from the side. Ja, du skal være noget opfra. Det tror jeg ikke, når jeg kan se over. Det var meget dumt, det der. Kan vi ikke tage ham nu? Er du klar? Skår vi? Sunder the earth. Hvad laver du? Jeg er silenced, jeg vil gerne, jeg kan simpelthen ikke bruge den, når jeg er silenced. Skal vi tage her, Emma Morten? Ja, hvis du kan ramme den, så kan vi godt nakke. Vi ser, hvad han laver. Enemy hero missing from middle. Sunder the earth. Oh shit, kører. Nå, det går vi ikke. Just point me at them. Ah, du kan jo heal mig. Du skal ikke prøve at trække mig. Det må gerne, det koster mig 100 mana lige på sted. Ej, 50 mana. Det var også derinde. Skal vi have det varer? Ja. Sunder the earth. Enemy hero heading top. Hvordan kan du døse over det? Han slutter Mortens whatever shitty ting til nummer 1, som var helt i hjælp. Jeg synes, at jeg ikke gav så meget skade. Hey, der ligger en blindstone. Jeg vil. Nice. Skal du bruge dem? Næh, jeg har fået liv, jeg har lyvet det. Du er lige det, jeg tænkte. Har du noget mander med? Jeg har en bottle med, vil du have det? Ja. Just point me at them. Skal vi tage dig, Emma Morten? Just point me at them. Hvor skal vi lige kunne se ham? Vi får free waves, så go. 3, 2... Point me at them. Øj, hvor er han død. Hvad nu? Lad være. Enemy hero missing from bottom. Det var over. Vi blev nødt til at hjælpe. Ja. Så jeg kan ikke. Yo, your building is getting hit by shit at them. Lad os bare farme i stedet her. De kommer nok fra siden af nu, far. Take me closer. Det var over. Jamen shit. Skal vi ud og se, om vi kan finde det? Lad mig løbe forrest. Take me closer.
Kører man Staff eller en Centaurus, eller... En Centaurus, eller Attack speed med ham her først. Yo, building is getting hit by shit. Take me closer. Så er vi lige ligesom bare lidt stille. Det er jo ikke rigtig noget. My good idea. Jeg har ikke noget. Jeg har ikke noget. Jeg har ikke noget. Jeg har ikke noget. Jeg kører 3-0. Pas på, at Tillery kommer ind fra siden af. Jeg kan ikke gøre så meget. Det er det. Take me closer. Jeg tror så lige at køre mig en mystic vestment. Kan du skynde dig at komme ned? Nej, hvordan skal jeg det? Jeg løber ned mod her. Godt gået, man. Jeg så det hele. Yo, your kameraet building is getting hit by shit. Nå, det var da godt, at jeg er noget nap at tage hende med. Tjente godt spillet. The Legion have destroyed a Fairborn Tower. Just point me at them. Jeg tror ikke lige, hun... Good job, Jack. Jeg tror ikke lige, hun havde regnet med, at jeg skulle få hende. Nej. Jeg er hernede nu. Dejligt. Take me closer. Vi pusher bare, ikke? Når vi er færdige med pusher, så kunne vi være med at finde sammen med vores team, fordi at det er lige... Rocky laver skært. Gå top til dem, Fred. Ja, jeg gør det, gør det. Skal jeg og det kan være hedder det Global Rage. Jeg kan bruge det om 30 sekunder, men det synes jeg er meget langt. Nå, lad os gå og tage tower. Sunder the earth. Just point me at them. Og jeg lurer mere for. Kom et bagefter. Ja, er på vej. Men jeg nakker lige tower. Jamen, det her resten af teamet er der måske. Hør på. Lad os se, om vi kan tage et tower fra her. Good job, guys. Take care. Oh, Soul River. Ow! Kan du komme ind nedfra her? Ja.
Nej, så vi tager. Vi går han der. Wow. Hvad er det, jeg sagde? Jeg kunne ikke høre dig. Jeg er så meget skurret. Jeg sagde dårligt, det er dårligt, det er dårligt, det er dårligt. Og så fortsat, du er sådan lidt. Ja, det sker nogle gange for mig. Nu har vi givet dem lige så mange kills, som vi førte nogle 7 kills lige før. Nå, altså jeg kører 3-1, så det er ikke fordi jeg løber rundt og feeder, vil jeg sige. Næh, men nu har vi bare givet dem lige så mange kills, som... Altså jeg har ikke givet dem. Vi er... Eller på top, ikke? Ja. Du svarer for helvede, ikke? Men det er fordi jeg slås. Hvad spørger du? Nej, jeg er lige på at sokke. Du er passelig på. Sorry, Rita, can you throw out some water, please? Take me closer. Sunder the earth. Just point me at them. Jeg tager Finn på siden af. Sunder the earth. Jeg løber. Fortæl mig lige, hvad der skete der. Det ved jeg ikke. Jeg fik bare tarve af at grøve mig. Så døde jeg. Det er den der nomad der, der er... Den blå. Ja, ja, den anden... Den fandt ud, og den var hvid. Ja. Du må ikke løbe rundt og løbe ind for tower, jeg kunne døde tower. Det går ikke. We need to win this shit, man. Take me closer. Oh. Der er lige en devour der. Just point me at them. Er der nogen der med? Prøv det, hvor? Ja, ja. Så går vi ind. Sunder the earth. Du ved, hvor hurtigt er, hva'? Skal vi puste tilbage fra? Lad os tage Ancients. Du kan godt tage Ancients selv. Ja, det kan vi godt. Der er ikke nogen grund til, at jeg får din... Jeg har ikke noget lifestyle. Men det var bare så lidt på, det lidt om på den anden side af ham. Hvor blev flinten af, hvad man er? Så han stod han, han stod, så kan bare stille det. Jeg tror, jeg står lige her, så. Kan du komme en newcom? Jeg er død, jo. Nå. Just point me at them. Du skal shadowplay eller hvad for? Nice. Jeg kan heale dig, hvis du kan give. Ej, jeg går bare hjem, tror jeg. Jeg har ikke noget mander. Jeg har en bolle. Er det for godt? Bare okay. Ja. Kom og hjælp derop. Med flinten.
Just point me at them. This is what it sounds like when mortals die. Yeah. Skal vi defende top? Illusion. Take me closer. Og jeg tror da ikke, hvis du bare healer mig, når jeg løber ind, så... Hvad siger du? Vi spiller hele tiden op med vores hold, det er ikke rigtig skidt. Vi spiller op? Så må vi pushe jer, så må de lave ting med. Men hvis de jumper os 5 her, eller 4 eller noget... Det gør de ikke, de er 3. Der er 1 midt, og det er bot, mener jeg. Take me closer. Find another, fuck over there. I have no fear. Get back. Fall away, fall. Take me closer. Oh, just give me a couple. Just push me. Vi har jo ikke fået noget, så vi skal ikke op på vores hold. Kom, kommer der op til os. Har vi en Shadowblade, der står og flyger fra vores hold? Shadowblade, kan vi ikke komme med, please? Nu kommer de bagfra os. Ja. Og ham vil vi gerne prøve, ham der. Og se ham der. Og han lille så bare. Hvad står I der? Gør også ondt. No fear. Take me. Tower. Jeg kan hilde dig fuldt op, hvis du kommer over med mig. Det vil jeg gerne. Jeg tror, du råber alle dine mander, mand. Det er fint, ja. Er det en tjent, siger du? Det var ikke dem, det var lige taget. Mig? Var det ikke dig, der var den der kom derop? Næh. Nu må jeg gå ud alene igen nu. Nej, han skal også bare lov for ham. Du burde faktisk godt komme over, tror jeg, at så godt jeg kan. Vildt, og jeg tager jo betroligt som overhovedet muligt lige nu. Så er jeg lige her. Skal vi gå? Ja. Så er Morten bagfra. Hvem der fandt hun? Hvorfor var hun? Min chain spike. Nu revealer han selvfølgelig, vi skal passe lidt på, ikke også? Der er kun en der. Giv din gas. Vi er bare slagtet. Nej. Just point me at them. I was battling. So River, could you start warp, please? I will counter warp then. Take
Ej, det skulle, ja. Jeg skulle lige logge ham til at bruge sådan altid på det. Jeg kører, hvad hedder det, James Fire. Ja. Jeg kan den. Hvad mener du, Kongor? We should walk Kongor? Vi følger med Soul Reaper for? Vi er ikke sådan rigtig vilde til at spille. Ja. Der er flinten der. Så kunne det der rejse allerede hjem. Ja, lad os gå med her. Jamen, så er det da værd. Du skriver deres gode her. Der er en der. Det var over. Han er haste, eller hvad? Vil I til at lave sammen? Men bare... Let's take the creeps. Og Shadowblade er godt. Shadowblade, get away. Åh, hvor er han langsom, mand. Skal vi hjælpe ham, at man skal tage tårer? Shadowblade, why are you AFK laning? When you can see the entire team is coming for you? You go back, de andre, de går ikke tilbage. Nu må de fandme følge med, altså. Men, det er de bare to før, det gør så. Ah, nej, det må de blive nødt til. Jeg gider ikke at slås til 4-5. Hvad er den? Det er Hulu. Så går vi bare, det var. Det er mig, hva'? Ja. Hva? Skal det hele sætte her? Åh, det er en lejde. Ja, ja. Nu kan jeg hele igen. Er det godt? Prima? Det gør jeg ikke, før jeg ved, at jeg er blevet lille fra. Det er fint, det der. Jeg tager nogle flyk herovre. De går bare ind det andet. Skal vi ikke pushe op i dem sammen med nogen, hvad de sidder nu for? Jamen, jo, jeg skal lige... Du har ret i. Kom. Jeg tænker. Au! Vil du have noget mere? Jeg tror ikke, jeg hugger der. Lad være at køre din sekretærløsning. Der giver mega meget skade. Skal lige have lidt radio på. Nogle gange så skruer den helt vildt meget ned, når vi spiller sammen og står. Andre gange så kører den bare på fuld. Og mit eje der. Guys, can you take my eye with this? With your face now.
Og jeg er 4.000 guld. Åh, det kunne jeg godt med. Jeg skal lige købe Star Wars. Nu har jeg købt Jake's Bayer, nu har jeg 1.400 guld tilbage, nu går jeg i gang med hvad? Hvis jeg køber Frostwood Skull, så er der ikke nogen, der kan stikke af fra mig jo. Overhovedet. Men vil jeg gerne bare give mere skade med Behemoth? Ej, for jeg kan ikke stikke af alligevel. Behemoth har det, ikke? Jo. Tænker jeg også. Jeg er meget glad for, at jeg lige har købt Mystic, faktisk. Så kunne jeg lige... altså ret billig plus 5 med Magic Armor. Au. Jeg kører 7-3. Jeg kører 5-6. Okay. 12-5. Jeg er fuld af fanden også, at jeg healer dig for meget. Healer mig for meget? Altså de sidste to teamfights har jeg ikke lavet noget heal. Men jeg har nu. Ej, jeg har ikke. Jeg ah! Go in. The heal is real. Ow. Tønder vi? Jeg har bare lidt hit points for mig. Find ham der. Fuck ham der, man. Det er jo derfor, at du skal købe... Det er det, Hvorfor? Hvorfor fuck kørt min... ulti ikke af? Lækker fred, så væk. Det kan være, du har ramt... Ej, jeg sad og spammede jer. Men det kan være, det var fordi, du var tauntet. Det var lige meget. Men det, jeg gælder, vel, men det gælder vel ligesom en... Altså, det gælder vel som en taunt, og ikke som en... Jeg ved ikke, det kan være, at den ikke gælder som en... Hov, men der står ikke mere, at man kan bruge den, når man er stand. Der står activate at any time to remove all debuffs and disables. Nå. Det var plat, det ikke virkede. Det kan være, der er nogen, der har en... Nej, jeg ved sgu ikke. Ja. Ej, der står at any time, ikke? Ja, det var derfor, jeg sagde. Det var derfor, jeg stoppede min sætning. Ja. Nå. Hvad kører de? De burde gå Comgårds og smadre dem. Jeg burde faktisk gå Barb Dammer. Burde du ikke det? Gå Kongo. Gå Barb Dammer. Det kunne nok godt. Jeg skal gå midt og få de der rags der. Nå, men jeg synes alligevel, de har... De er jo lidt nasty mod os her. Så du ikke? Hvad var? Jo, de var næste imod os, da vi gik ind. 3-5, det er rigtigt. Kunne vi ikke bare gå combo? Og hvad laver de nu? Vi skal blive altså nødt til at skynde os derovre. Guys, what are you doing? Ja, alt sammen lavt. Nu skal vi skynde os ind i turen. Ja. Og har du ikke noget ej? Nej. Men det er sådan, at du skulle have været. Fordi der ikke var nogen, der samlede den der? Det kan være, at jeg døde også bare. Det er ikke skidt, så det kan ikke være, hvis du er noget ej, det ikke stikke af. Nå. Hvor mange guld har du? 2.800. Så vil jeg købe dig. Jo, men jeg tænkte på, om jeg kan købe både Barb og ej. Det er bare, der armer, så dør han, når han laver det der. Ja, jeg vil stadig ikke sige, at jeg er vigtigere end bare først. Så farmer jeg. Så jumper Nomad. Det var fedt. Så er det guld af Mortis.
Jeg skulle ikke have et plads til mit arm. Du kan sælge dit pistræ. Jeg vil ikke sælge det. Bare lægge det, ikke? Nå, kommer du op af? Ja. Ej! Shadow Bay, vi købte ej. Så er vi nok ejes. Vi får combo. Nomad har token. Det er også meget godt. Ja. Ja, må man sige. Lidt healing, så bliver jeg glad. Jeg har melee raise, så bliver jeg glad. Okay. Skal vi gå om? Not enough. The Legion have destroyed a Hellborn tower. The Legion have destroyed a Hellborn tower. Ni 5-5. Og jeg fik 11 glimmer på den. Jeg får mere end dig hver gang. Jeg fik 14. Nå. Nå, så må vi se, om ikke vi har klaret nogle quests. Jeg blev først venner med Tilde lige nu her, så jeg fik ikke noget for... Nå. Okay. Hvad kommer så ind i for at se, hvor meget man har? Treasure? Nej, vi fik ikke klaret, hvor man har gået. Og vi har da vundet, når også to vi har den sammen, ikke? Jo, men jeg ved ikke. Jeg har ikke fået nogen, hvad hedder det? Og grunden til, at du får mere klipper, det er jo fordi, du er højere level end jeg, og du laver 2, men jeg laver 1. Ja. Fred, skal vi join spille med dem, eller hvad? Ej, klokken er 2:30. Level up! You have completed a quest. Now I have 3 friends in your friend list who owns Kodish. Ja, den klarer vi. Det må du også klare, du skal bare gå ind i det. Okay. Nu fik jeg en core chest til. Dejligt. Hvad tror du, jeg får nu? Jeg ved det så, ikke? Nå, quests? Det er lidt sjovt, at man får de her chests til, at man får sejt. Treasures? Jeg er nu level 3. Er du level 3 nu? Så jeg har fået en Arcadian chest. Jesus. Nej.
fik jeg? Jeg fik... Ej... Næh, 20 level points. Hvad fanden det så er noget? Jeg fik 20 level points. Fedt. Nå, hvor går du ind og tager den der chest? Er det den treasure, så eller hvad? Yes. Nå, der fik jeg 20. Du fik 20 level point. Jeg fik chest på. Det er sgu meget nice. Fedt. Ham kan jeg faktisk rigtig godt lide til bushbrake. Den er lagt sig om at skifte rundt i det, hva'? Nå, quests. Var det plat, vi ikke fik den der... Er han ikke lige tog den, så vi vandt den der matchmaking game? Ja, han tog den først til sidst, ikke? Idiot, mand. Hov,